Forsyningskæden. Min forsyningskæde er baseret på en baggefars, som Rema 1000 sælger. Det første sted, det er råvareproducenten. Det er en gård med kvægdrift. Slagtekvæg, det kan også være nogle enkelte malkekøer, eller tyrekalde, eller hvad der ellers er. Altså. Men råvareproducenten, landmanden, sælger sine køer eller kvæg videre til et slagteri. Det vil så sige, det er business to business. Så kommer vi hen i produktvirksomheden. Produktvirksomheden, det er et slagteri, hvor at kvæn, de bliver fragtet ind til, og så bliver de selvfølgelig slået ihjel, og ligesom behandlet der skåren ud i de stykker, som ja, der kan laves ud af et stykke kvæg, eller et helt kvæg, også lavet til fars og sådan noget. Det er meget sådan, ja, business to business også, fordi videre hen, så sælger de det videre til en engrosvirksomhed, eller engrosvirksomhed. Engrosvirksomheden, det er Reitan fra Rema 1000. Det er der, hvor alle Rema-butikker, de bestiller varer hjemmefra. Men Reitan, de har så videre bestilt det hjem fra, hvad det hedder, slagteriet af. Det fars der. Så bliver det fragtet til Reitan. Og så bliver det opbevaret derinde til en butik, bestiller, hvad de skal bruge af fars. Og så bliver det fragtet videre til butikken. Butikken, det er dem, der bestiller varerne eller køber dem. Det kan enten være fra produktvirksomheden eller fra engrosvirksomheden. Det hedder også stadigvæk business to business. Når så butikken sælger fars videre til en kunde, så er det B2C, business to consumer. Hen ved kunden. Det er kunden, der køber for produktet farsen fra Rema af. Det er også kunderne, der bliver kaldt for konsument. Og det er derfor, kan man sige, at farsen er blevet vurderet af Rema. Om det er, hvem de skal sælges til, hvem deres målgruppe den er. Så er der noget levering af varen. Levering af varen sker, det sker med fra, hvis man tager fra råvareproducenten hen til produktvirksomheden. Jamen, så sker det med en dyretransport. Det er normalt slagteriet, der står for det. Men det er selvfølgelig landmanden, der bestiller, når man kan sige, at han har en sending med kvæg, der skal til slagtning. Fra produktvirksomheden til engrosvirksomheden, der er det en lastbil, en kølelastbil, der transporterer det hovedsageligt. Eller en lastbil, hvor der er indbygget kølerum i noget af anhængeren, eller så er det nogle små kølekasser, de har, de kan komme i også. Så når det bliver fragtet fra lageret, eller fra ud til butikken, så er det også i enten med en kølerkasse, eller så er det i en lastbil også med ren køl. Men det er alt det blevet godkendt til det, til at blive fragtet helt fra kvæglastbilen til lastbilen, der kører ud med kød. Så hen ved lagerløsning. Det bliver selvfølgelig opbevaret i et kølelager, eller et kølerum. Og ude i ved slagteriet, der er det et helt rum, hvor der er køl i. Og hvor det er delt op i, hvilken slags kød det også er. Så det bliver pænt og ordentligt opbevaret. Tab og svind. Et sted, man skal være særlig opmærksom, det er faktisk ved slagteriet, produktionsvirksomheden, da at det er der, kan man sige, kvædet kan gå i stykker. Kødet, det kan blive fuldstændig flænset, og så er der faktisk tab i den proces der. Så det var min padlet om fars til Rema 1000.